er rigtig glad for at kunne præsentere vores smukke produkter i nogle helt fantastiske omgivelser nu. Vi er på et gods, som faktisk er fra 1700-tallet, og som ligger i meget skønne omgivelser med voldgrav og park. Og det er selvfølgelig en fornøjelse at kunne kombinere de smukke ydre med nogle smukke produkter. Den allerstørste nyhed i år, det er en helt ny serie af porcelæn. Vi har haft en meget populær og en af de mest sælgende stelserier overhovedet i Danmark igennem de sidste mange år. Og nu vil vi faktisk lancere et helt hvidt porcelænsstel, som stadig har 4 riller, som er karakteristisk for Grand Cru-serien. Den serie her kalder vi Grand Cru Soft. Det er vores lidt bløde lillesøster. Den har lidt mere bløde, runde linjer end den meget stramme klassiske Grand Cru. Så den serie her, den består af 7 elementer. Der er 3 størrelser tallerkener, dyb tallerken, skål, krus og kop, underkop. Der er faktisk også et rigtig skønt kaffe latte glas. Der er plads til både godt med kaffe og godt med mælkeskum i den her. Og den passer også desuden til den nye termokande fra Grand Cru Soft, som igen er mere rund, men stadig har de 4 riller, som kendetegner Grand Cru, og som forbrugerne er så rigtig glade for. En sidste ting, jeg vil vise, mens vi står her, er en dispenser. Det ligner jo nærmest en peberkværn, men det er rent faktisk en dispenser til frysetørret kaffe. Sådan, så man lige drejer 2 gange her, så får man den helt perfekte kop frysetørret kaffe. I Moment-serien er der kommet 2 nye dejlige pastelfarver. Sidste år lancerede vi jo Moment-serien i 6 farver, og så har vi i løbet af året vurderet, hvilke farver der var mest populære, og taget 2 nye ind og erstattet 2 af dem, der ikke var så populære. Moment-serien er blevet taget rigtig godt imod, fordi det er et fantastisk krus at holde i hånden. Man kan lige så vel bruge det til at varme hænderne på om vinteren, som til at drikke en god kop te af. Når vi bevæger os ind i køkkenet, så har vi også et par rigtig spændende nyheder her. En helt ny knivserie på banen. Et rigtig gedint, ægte Rosendal-produkt, som er høj kvalitet, knivskarpe knive til en rigtig, rigtig god pris. Det er en Grand Cru-kniv, så den har den klassiske rille. Det er en smedet kniv, så den er meget stabil. Der er ikke den der sammenlimning, som der er på billige knive. Så et rigtig, rigtig godt stykke værktøj. 5 forskellige størrelser og bliver solgt enten enkeltvis eller i sæt, hvor du kan få det her som et sæt til en ekstra god pris. Selvom man siger, at man ikke må forære knive til nogen, fordi man så skærer venskabet over, så vil jeg sige, at det er en helt perfekt julegave til rigtig mange af de mænd, som vi aldrig helt ved, hvad vi skal give. Så må de bare betale en 50 øre efter juleaften. Og mens vi lige er her, så er der lidt nye farver i vores populære Grand Cru fyrfadsstager. Og så har vi lavet en lille bone china stage, som passer og kompletterer borddækningen, når man dækker op med bone china eller porcelæn. Så kan jeg byde velkommen i julestuen her på Tirsbæk Gods, hvor vi har fået lov til at pynte en hel stue i hovedbygningen. Juletræet her er pyntet med Karen Blixens jul, de små juleophæng, hvor der er kommet masser af nyheder i år, og man ser her, hvor fint det egentlig spiller sammen med den øvrige julepynt, man også har at hænge på sit juletræ. Det man ser på bordet her er jo masser af Rosendal-produkter. Der er det smukke flødefarvede Grand Cru-stel, glas og bestik, alt sammen af Grand Cru. Og igen kan man se, at Karen Blixens juleprodukter mixer rigtig godt
med alle de ting, man har i forvejen, og især også med en masse af de ting, man kan finde i naturen. Så det, jeg vil vise her på bordet, det er englene, der står. Vi lancerede sidste år produkter, der står på bordet, fordi vi synes, at vi skulle lave noget mere end blot ting, der hang. Og her, der kan man så se englene i Lucia-optog hele vejen op og ned ad bordet. Og på brunchbordet har vi valgt at sprælle lidt mere i opdækningen, så der har vi brugt nisserne fra Karen Blixens Jul. Så har vi kombineret det med friske røde farver, og i øvrigt selvfølgelig brugt de ting, som man vil bruge på et brunchbord fra den klassiske Grand Cru-serie. Tekopper, tepotte, det store serveringsfad og bambus smørebrætterne.